Demoen til Outriders har sindssygt stærk vind i sejlene for tiden. Lad os lige en gang kigge nærmere på det. Den næste store satsning fra People Can Fly og Square Enix er tredjepersons looter-shooteren Outriders. Spillet er sat til at udkomme den 1. april, men allerede nu er det muligt at prøve spillet via en demo på Steam, og det er der rigtig mange, der har benyttet sig af. Square Enix har via Reddit givet en statusopdatering på udgivelsen af demoen, og det lyder mildest talt imponerende. De skriver: "Siden udgivelsen af demoen har vi holdt godt øje med de over 2 millioner spillere, som har downloadet og kæmpet sig vej igennem den krigshavede verden Enoch. Og vi er meget begejstrede for at byde mange flere velkommen ved udgivelsen den 1. april. Udover det adresserer de en patch, som nu er kommet til demoen, som blandt andet tweaker lidt på loot drop, matchmaking, cover system og diverse bugs. Ikke nok med, at spillet er kommet godt fra start i antal downloads, så peakede det også i antal aktive spillere den 25. februar med over 55.000. Outriders må sige at være kommet godt fra start, og hvis momentumet og populariteten holder frem til udgivelsen, så kunne man godt forestille sig, at vi er vidne til en star in the making i forhold til spilverdenen. Outriders kommer til at have fuld fokus på online co-op og udspiller sig på planeten Enoch, hvor I spillere skal kæmpe sig igennem et dystopisk landskab for at finde frem til et mystisk signal. Men det er ikke kun historien, der virker fængende. Spillet byder på 4 forskellige classes. Der er Devastator, Pyromancer, Technomancer og Trickster, som hver har deres unikke skilltræ, loot og spillestil. Outriders kommer til at understøtte crossplay imellem alle platforme, som indbefatter PC, PlayStation 4, PlayStation 5, Stadia, Xbox One og Xbox Series X og S. Det var mange. Jeg har ikke selv prøvet spillet endnu, men er mega hooked på ideen og glæder mig til at sætte tænderne i det ved den fulde udgivelse. Har du det på samme måde, eller står du allerede i loot til knæene efter at have tonset igennem demoen? Jamen, så kunne jeg godt tænke mig at høre, hvad I synes om spillet indtil videre, så jeg vil sætte pris på en kommentar. Udover det, så synes jeg, at I skal trykke på abonner og trykke like, hvis I ser med på YouTube. Og så snakkede jeg i går om Doom 3 VR, som kan ses på vores hjemmeside pixel.tv, eller ved at trykke her på YouTube. Du kan bare trykke. Jeg ved godt, du har tid til det. Om ikke andet. Hej hej.